skal se. Du skal bare holde sådan her. Nej, nej, for satan, hun brækker sådan ned i linsen. Kan du ikke holde det sådan der? Prøv at sætte den rundt her. Sådan der. Så ses vi dernede. Kør den. Ja, det er fint. Godt. Så kontrollerer jeg lige omholdet ved den, ikke også med begge hænder der, så vi kan få hænderne ned. Er du klar? Er du klar? Ja. Styr kameraet. Ha, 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 ha.